Sidder du fast i livet, eller gør livet ondt, og måske har du angst eller uro, måske er der et lavt selvværd, måske står du midt i en livskrise, en skilsmisse eller en kæmpe sorg. Måske føler du et stort pres indeni, som er ulideligt, eller også er du bare helt udmattet. Du er måske bare vendet dig til, at det er sådan at være menneske, men det kan jeg fortælle dig, at det er det ikke. Så forestil dig i stedet, at kroppen kan falde helt til ro. At der er mere ro på tankerne. At det er dig, der bestemmer over tankerne. Forestil dig bare, at du er fyldt med en ro i at bare være dig. Være elsket, som du er. En følelse af bare at være tryg i at være det i livet. Her på klinikken Storm Hypnose, der skaber vi et rum fyldt med tillid og nærvær. Så du føler dig set, og du føler dig tryg i at få bearbejdet selv alt det sværeste i dig. Jeg ser hver dag klienternes fantastiske forvandlinger, og i mere end 10 år, der har jeg dagligt hjulpet klienterne af med det, der tynger allermest. Og mange siger, at de ønsker, at de har gjort noget før. Hvis du er nysgerrig på, om hypnoterapi det også kan hjælpe dig, så book en helt gratis og uforpligtende samtale. Så tager vi den derfra. Jeg glæder mig også til at hjælpe dig.